prøv lige at være lidt mere opmærksom på to ting. Den ene, det er markerens fald. Der er stadigvæk nogen, der sådan bare står her, og så nu bliver jeg kastet, og kast mig. Og så, hæt da! Det tager ikke en hel time, og det kommer vi til at køre med en hel time. Så prøv nu at når han kaster. Et skridt fremad, så har jeg alt den styring og ønske og så videre over det, og vi skal også bruge det lidt senere til noget helt andet. Yes. Så der. Så er det meget dem over hurtigt det går. Okay? Okay? Ja. Godt. Den anden del, det er stadigvæk ikke. Jeg kommer ikke op med det ben der. Det kan ikke lade sig gøre for mig i hvert fald. Så jeg vil gerne lægge mig ned. Så kommer benet op. Hvis jeg kan lave det uden Martin til stede. Så her. Det kommer op som noget af det sidste. Så bør jeg ikke kæmpe og være utrolig smidig i hoften. Det her er bare ikke. Så her. Okay? Ja. Prøv igen, to og to sammen. Kør den vej på måtten. Tak. To og to. Go!